Kaptajn Underhylder af Dagbælge. Så bogen handler om rådne æbler. Haha, jeg fik det der. Det er ikke rigtigt. Det handler om de to spasmager, Jimmy og Otto. De hætter deres skoleinspektør, fordi han gør deres liv så surt. Han er meget slemme. De gør ham til en superhelt nemlig. Så når de knipser, han bliver super. Mange synes, han er sjovt. Den eneste måde, han bliver knold igen, er ved at hælde vand på ham. Han har mange farlige fjender, han skal imod. For eksempel aliens. Og det er Abdallahs version af Kaptajn Underhylder. Abdallahs Underhylder. Det er meget fint. Det er flot. Så nu der kommer en bog om Kaptajn Underhylder. En masse små monster. Så er det mod professor Brudbed. Den er meget slem. Det er mod de angrebende talende toiletter. Og så der kommer den onde Olfert-kvinde. Bagefter så der kommer den bioniske bussedreng og bussedreng nummer 8. Og her kommer Kaptajn Underhylders Underhylder. Og det er så det. Bilge, rent faktisk hedder David Bilge. Han er født den 4. marts 1966. Han er meget populær som skriver og tegner af børnebøger. Han er meget kendt for Kaptajn Underhylder-serierne. Han bor i Seattle i Washington med hans kone Sayuri. De hygger. Det er en meget god bog, fordi at det er både sjov og kort, eller lidt kort, og den er også ikke sådan alt for svær at læse, så alle kan læse den og grine af den. Men man skal måske tænke lidt om, fordi der er nogle meget svære ord nogle gange, selvom den er let at læse. For eksempel nogen, der var en hel linje, men det er meget sjovt, og jeg synes, bogen er underholdende altid, og alle, der kan, burde læse den.